og så bare lidt mere. Ja. Lidt mere. Ja. Ned over ham. Ja, du læner først ned. Bare helt ned, ja. Så føler en hest sig altid lukket og låst. Men hvis du ryger fra, hvis du er en meget nervøs hest, du kommer væk, så vil den flygte væk. Så det er derfor, hvis du læner ned, så kan du så glide ned af hesten. Og så har man altid kontrol over det, for du kan altid holde en arm om den. Og så føler en hest sig lukket. Nu bliver man ikke straffet, fordi den er sød. Men hvis det var en nervøs hest, så er det de der små ting, der kan gøre, at det lige pludselig går galt. Ja. Så... Ja, hallo. Det skal ikke til Hollywood, ved du. Det er det da.